Tænd et bål, hvis det fungerer. I dag skal du høre et eventyr fra den virkelige verden. Jeg hedder Ole Vithøft, og jeg kommer fra System Audio. Tænd et bål, hvis det fungerer, er en legendarisk sætning, der går tilbage til begyndelsen af 1900-tallet. Peter Jensen var rejst til USA for at mødes med sin makker Edwin Pridham for at gøre arbejdet med højtaleren færdig. De to havde fået stillet en bungalow til rådighed til deres eksperimenter, men det gik desværre ikke særlig godt. Det var svært for dem at få lyd ud af højtaleren, og det var også svært for dem at afprøve højtaleren. Det fungerede sådan, at den ene af dem lavede en pokkers masse larm ved at slå på gryder og pander, og den anden skulle så høre, om han kunne fornemme lyden kom ud af højtaleren. Men det var simpelthen umuligt at høre, om lyden kom fra gryderne og panderne, eller om den virkelig kom ud af højtaleren. Og derfor fandt de på at tage en lang ledning og sætte på højtaleren, og så simpelthen gå ud over markerne for at høre, om man bedre kunne fornemme lyden derude. De aftalte også, at den, der gik ud over marken med højtaleren, han skulle samtidig tage noget brænde med, og hvis han en dag oplevede, at der kom lyd ud, så skulle han tænde et bål, så den anden kunne se det. Peter Jensen var den, der fik til sin faste opgave at tage højtaleren, den lange ledning og en favnfuld brænde og gå langt ud over markerne, mens Edwin Pridham var den, der lavede larm tilbage i bungalowen, og på den måde kunne de teste, om de nu var kommet frem til en højtaler, der virkede. Peter Jensen tog turen massevis af gange. Massevis af gange gik han ud over marken med en lille højtaler, og lige så mange gange kom han tilbage igen med en favnfuld brænde og en højtaler, der ikke fungerede. De byggede den ene prototype efter den anden. De forandrede konstruktionen. Peter Jensen gik ud over marken med den lange ledning og brænde, og de blev ved med at justere på den her højtaler. Og lige meget hjalp det, der kom ingen lyd ud, lige meget hvor meget Edwin Pridham han så stod og bankede på gryder, potter og pander tilbage i den lille bungalow. Men en dag føltes det pludselig anderledes. De havde fået bygget en ny højtaler, og Peter Jensen pakkede højtaleren, den lange ledning og en favnfuld brænde, som han havde gjort så mange gange før. Han gik ud over marken, op over en bakke, og om på den anden side satte han sig klar til at høre, om der skulle komme lyd ud i dag. Tilbage i bungalowen bankede og tævede Edwin Pridham på gryder og pander, som han aldrig før havde gjort. Han håbede af sin hjertes magt, at der ville komme lyd ud i dag. Og pludselig stopper han og kigger ud af vinduet og ser en lille røg stige op der. Langt borte. Højtaleren var opfundet. Den 10. december 1915 står de to på en plads i San Francisco og spiller musik på verdens første højtaler. Foran dem står 74.000 mennesker, og en begejstret presse skriver, at man vist kunne høre musikken 2 kilometer væk. Alle er enige om, at det her er et historisk øjeblik. For nu af behøver man ikke længere at være kongelig eller mega rig for at opleve musikken. Man kan høre den hjemme i sin egen stue. Man kan høre forfattere læse op af deres egne bøger. Man kan høre nyheder, og man kan blive forbundet med verden. Derfor siger vi i dag tillykke med fødselsdagen til højtaleren. Ingen har som dig formået at forbinde artister med deres publikum. Ingen har som dig formået at forbinde kunsten gennem teknikken til mennesker hjemme i deres stuer, og intet job er ved at gøre så godt som lige netop højtaleren, hvis du spørger mig. Tak til Peter Jensen og Edwin Pridham for højtaleren. I tændte et bål. Har du spørgsmål eller kommentarer, er du velkommen til at skrive dem her nedenunder, og indtil da, følg dine drømme og husk altid at bruge dine ører.